nogen, der fryser før? Min gode kollega Søren fryst her. Er der andre, der fryser? Det gør jeg ikke. Jeg må sige, som lokomotivfører, så er jeg varm helt ind i hjertet. Langt ind i sjælen, og det mener jeg faktisk alvorligt. Det er helt vildt, den støtte, vi oplever. Og mine kollegaer, de er enormt glade for det, den opbakning, vi får på Facebook, i aviser, og folk møder på rongen og så videre. Og tusind tak for jeres store. Tusind tak for jeres store fremmøde og jeres støtte til Dansk Jernbaneforbund, og ikke mindst os, der er ansat i DSB, som i bund og grund hun ønsker færre arbejdsforhold. Det er en kamp i dag, som Henrik sagde før, som rammer DSB-ansatte. I morgen, så er det måske en eller flere af jer. En kamp, ikke råd til at tabe, hverken som lønmodtager eller fagbevægelse. Se, i fredag, der skulle jeg råde i søndags, var jeg i biografen med min yngste. Vi skulle have en far søndag. Der mødte jeg faktisk nogle kollegaer og deres familie, jo ind til den samme julefilm. Det var meget hyggeligt sådan set. Bortset fra, at en af konerne, hun kom hen til mig, og så siger hun, tog fat i min arm, og så siger hun, det her det er jo helt vildt, siger hun så. Min mand er jo ked af, når han kommer hjem. Nogle gange havde han ikke lyst til at tage på arbejde. Han sidder og græder. Og sådan er det bare. Sådan er der mange af DSB-ansatte, der føler. Det berører deres ægtefæller. Det berører deres børn. Den her familie, hun var dybt ulykkelig. De har sammenbragte børn. Og så siger hun, at det er rigtigt, at de fremover kun kan risikere at have 10 reelle weekender. Der må jeg svare, måske, jeg ved det faktisk ikke. Men det berørte hende dybt. Hun sagde, at det kunne hun ikke se sig ud af. Men sådan er det i DSB, hvor de planlægger med arbejdsplaner. Vi ser 5 dage frem, og med tidslommer nærmest er det halv døgn. Jeg vil meget gerne love min lille familie, at den også skal gå. Men det kunne jeg ikke. Og jeg ved jo, at mine arbejdsgiver, de farer frem med trusler og tomme løfter. Så den depression, den betyder meget for mine kollegaer i hele landet. Så tusind tak. Forstændig er I på jeres arbejdsplads tilbage i 2017 lavet en aftale, hvor I frivilligt gik med til at være med til at spare adskillige millioner. Det gjorde ondt. Vi fik også lidt ud af den, men det gør nok mest ondt. Inden blækket blev tør på en aftale, som kunne gælde frem til 2020, så har DSB lavet det her med Dansk Arbejdsgiverforening og Dansk Industri og opsagt alle andre aftaler. Så det gør rigtig, rigtig ondt det her. Prøv at forestille jer, at jeres kutumer og aftaler blev opsagt af stadig alene det, som arbejdsgiveren ønsker. Ud fra den tolkning, som DSB har i overenskomsten med Dansk Industri. Også der er tilsvoldt DSB, vi oplever ofte en noget uforsonlig tone fra DSB. Den anden mener DSB, at de betaler gilde, altså vores løn, forstå. Og dermed mener de også, at de har retten til at diktere de ansattes forhold. I den form for retorik, vi møder. Jeg vil ikke takke for det, men DSB, de mener faktisk, at de ikke har provokeret os ansatte. Men de hele tiden bare har sagt, hvad de ville, og gentaget det mange gange nok, så må vi forstå, at sådan bliver det. Og det er bare ikke det, jeg kalder godt forhandlingsmiljø. Jeg har aldrig oplevet noget i de 20 år, jeg har været tillidsmand. Jeg ved ikke, hvad I synes om det. Godt. Jeg har nok frygt noget andet, måske har jeg ikke. Som nok har været i pressen, som også blev sagt i Aalborg, i øvrigt af LO-formanden, jeg ved ikke, hvor hun har det fra, men hun sagde det. DSB, de havde for eksempel krævet en revision af 70% af tillidsfolkene, skulle fjernes fra deres tillidsværv. Og sagde, hvorfor handler ikke jer til det? Ja, så kunne vi jo få 4%. Og det er jo sådan, det er og foregår. Det mener I, at DSB i øvrigt ikke er et problem, hvis man fjerner de mange tillidsfolk. Fordi de skal jo ikke deltage i noget arbejde, ingen samarbejde. Men DSB kan jo bare kalde dem ind, hvis de har lyst til at snakke med tillidsrepræsentanterne. Det vil sige, at man kan stå ved sit drejebænk, der hvor jeg var i lære,
Og så kan chefen kalde, hvis man har lyst til at snakke med en. Ellers skal jo bare stå der og dreje emner. Men nu er det bare ikke sådan, at en tidsrepræsentationsaftale faktisk måske ikke er det allervigtigste. Det er sådan set vores kollegas arbejdsforhold og arbejdstidsaftaler. DSB mener for eksempel, at medarbejdere kun har krav på at vide deres konkrete tjenester 5 dage frem. Og det er en virksomhed, hvor man møder ind på alle tidspunkter af døgn og hele året rundt. Det vil sige, at den familie, jeg nævnte før, de kan ikke sidde om fredagen og planlægge ugen efter. I hvert fald ikke i slutningen af ugen. I mange år der har lokomotivførerne haft sikret weekendfri hver anden weekend. Ved at lade nogle kollegaer køre fast i weekendvagter af frivillighedens vej mod en mindre kompensation i nedsat arbejdstid. Men nu ønsker DSB, at alle skal arbejde i det, de kalder skubbeweekender. Det er enten, man har fri fredag lørdag eller søndag mandag. Og med et helt antal op til 16 om året, så betyder det, at der kun er reelle 10 almindelige weekender på et år. Nej. Nej, det er jo det, jeg siger. Jeg ved godt, DSB har sagt, at I kun skal have 4-5 stykker af skub weekenden om året. Men jeg har endnu ikke set en aftale, der ikke er udnyttet fuldt ud. Så det kan da godt være, at det første år er godt. Men så om 3-4 år, hvad så? Forringelserne er mange, og DSB's opfattelse er, at medarbejdere skal betale. DSB påstår, at de vil os det godt. Det er måske bare ikke lige vores opfattelse. Jeg går og undrer mig over, hvor politikerne er henne. Og skal en statsvirksomhed have lov til at fare frem på den her brutale måde over for deres ansatte? Er DSB ikke vores allesammens fælles DSB? Det er også jeres DSB. Det er alles DSB. Så har vi i dag en innovationsminister. Men jeg synes ikke, det her er innovation. Og som en sagde før, så har vi også en liberal transport-, bygge- og boligminister, Ole Birk Olsen. Han har faktisk lige udtalt sig til pressen. Og gæt lige, hvem her støtter den her. Hvem er det, Ole Birk Olsen støtter? Er det de ansatte? Nej. Godt, så må det så være DSB. Ole Birk Olsen, han gjorde sig endda rigtig klog på lokale aftaler. I den udtalelse, han kom med ved de private jernbaneselskaber. Og det er noget, han tydeligvis ikke har forstand på. Han aner faktisk ikke en skid, må jeg sige. For tilbyder han os, der ansatte DSB i en privat overenskomst, eller Arriva, så havde vi sgu nok sagt ja, og så havde vi ikke stået her. I har bare rigtig gode forhold i forhold til, hvad vi har nu. Og ved I hvad? Det, der foregår i DSB, det er et rent bagholdsangreb på den danske model. Ja, og det skal vi ikke acceptere. Nej. Og nu har offentlige virksomheder og institutioner ikke en udvidet forpligtelse til over for den danske model. Det er også i DSB, der i dag er kommet i ridemaskinen. Men hvem er det i morgen og i overmorgen? Tusind tak, fordi jeg måtte sige et par ord. Og endnu en gang, mange tusind tak for støtten til os ansatte i DSB. Vi vil også hjælpe jer i jeres kamp, når det bliver jeres tur, for det tror jeg faktisk desværre, at det måske kan gå hen og blive. Så tusind tak, fordi I har kommet her i dag. Og så vil jeg sige, som vi siger i Aarhus, hvor jeg kommer fra. Vi skal fremad sammen. Alle sammen. Tak for ordet.